Så er vi faktisk live lige om nu. Men altså, tager du så headset på at køre lydspor imens, eller kører du bare uden lydspor? Uden lydspor, hvad mener du? Den kører alle lyden ind over. Også i Discord? Ja. Okay, fedt, fedt. Den kører alle lydspor. Hey, jeg ændrer lige til blitz sådan der. Ja, alle lydspor, der kører på computeren lige nu, du kører den med ind over. Ja, okay. Altså vores snak og gameplay sound. Ja, ja, det var bare lige sådan, som man skulle lige tænke sig om, hvad man sagde. Nå. Så du ikke bliver bandet alle mulige steder. Bandet alle mulige steder? Nej, nej, den bliver bare sat sådan, så du skal over 18 for at se min stream. Ja, okay, fedt nok. Det er ikke det samme shit. Så det pisse lige bare, du må godt sidde og sige luder og bøse og helt pisse, det er bare fedt, mand. Ja, men lige pludselig, når du deler den, så send mig lige et link eller et eller andet, så lægger jeg den op, sådan så der kan komme nogen. Du kører bare den der, hvor den optager lige nu, så du lægger den på YouTube senere, ikke også? Nej. Når den er live på YouTube, eller hvad? Direkte live på YouTube lige nu. Ja, okay, så bare send et link, hvis det er. Okay, jeg kan lige... Det vil være en god idé. Bare send linket til mig bagefter. Ja. Det er snart sådan en anden musik. Har vi nogen med os? Ja. For satan altså, mand. Jeg tager Craft House. Kan du ikke bare snakke dansk? Jeg tager det smadrede hooks, mand. Og var det så svært at sige? Din fucking kust. Det er en lille pose. Og jeg botter dig i numse, mand. Kan du komme ud på din flis igen, din kælling? Du kan lide det. Fodbold! Jeg spiller lidt i fodbold, ikke også? Ej, nu røg jeg ud på banen, så gider jeg ikke mere. Jeg skulle lige til at skyde, mand. Så er det dig, Kasper. Vi har en fjende lige her. Lige ude for huset, lige ude for huset. Jamen. Der er jo kun én, mand. Hvor fuck er han der? Han er i hvert fald knocket nu. Endnu en bagfra huset. Jeg er død. Fik I ham, eller hvad? Nej, ikke nu. Han er inde i huset, Kasper. Det er huset, hvad er det? Det er bag dig. Det her hus her. Jeg står og kigger på det, mand. Han er derinde, ovenpå. Det er godt, ja. Wow. Der. Der er også nogen, der ikke så gerne vil dig. Trappen. Fuck. Ja. Og bare lige se med det der link, inden vi går ind nu, så. Ja, jeg skal også lige ændre min settings hurtigt, fordi det lægger helt vildt lige nu. Ja. Det kører sgu da, som det skal. Det står sgu da, som det skal. Display resolution. Ja, ser det bare der. Det er fint nok. Jo, det kan vi godt leve med det der. Ej, det kan jeg fandme ikke leve med det der. Det er røv irriterende, mand. Lad nu se...
kopiere link. Okay. Jeg skal lige... Ej, jeg skal jo windowet fullscreen. Mange gange, tak. Apply. Sådan der. Yes. Nu skriver jeg bare lige ikke for sarte sjæl. Ej man, jeg tror lige jeg skal skrue lidt ned på min radiator hurtigt. Og jeg er skål, Kasper. Ja. Jeg taggede også bare lige ind i den. Så jeg også fedt for selv at dele. Hvad? Jeg siger, jeg taggede jer i den, så jeg også fedt for selv at dele den. Ja, ja. Andreas Hukkersen taggede dig og Kasper Rasmussen i et opslag. Ja, den står også derinde, hvor der står YouTube Alpha 10. Ja, je. Fuck, din stream er langsom. Har du endnu set den, eller hvad? Kommer der lyd ud også? Nej, jeg har ikke sat lyd til. Jeg kan lige prøve. Ja, der er lyd på. Fedt, mand. Jeg kunne lige selv sige, fuck, din stream er langsom. Men den er ikke særlig høj. Men jeg ved ikke, om den bare er dæmpet på min, på grund af, at jeg også er på Discord samtidig, der den er. Det skulle godt være. Hvad skal vi ikke bare... Ved du, i Snoopy, der kommer tusinder dernede nu? Fuck det, lad os gøre det. Okay, jeg er frist. Hop nu for helvede, din idiot. Er du... Jernbød, der har vi mange år mod til det. Ja, nogle stykker mod Snoopy. Der er en lige foran mig, der styrtdykker. Der er to. Og så er der 40 andre i fisen. Yes, vi har en, to... Åh, kig bag! Ja. Jeg lander altså lige hernede med pillerne. Der er nemlig en hernede, der er easy kill. En mand, alle sammen lander derhenne, mand. Jeg er alene herhenne lige nu. Der er et par stykker herovre, mand. Der er jo sindssygt. Jeg er alene. Jeg er alene. Jeg er også alene, mand. Er du alene, Kasper? Nej, jeg er helt tiden hen med mig. Jeg kommer hen til dig nu. Oh. Au! Ej, jeg er nok. Hvad er det, hvad? Hvad er det, hvad er det for? En nok, jeg har en nok, der er en nok herhenne. Jeg har et kill. Jeg sidder nu. Ja. Åh, fucking snaps ham der, der nakker mig. Wow, det er ikke det. Sådan der. Ja, jeg er knocked. Ja, jeg har ikke engang mulighed for at nå det over. Der er krig herhenne nu. Jo, du har. Og jeg har hvad laver du, mand? Hvad? Ja, ja, du har mulighed for det. Jeg er stadig over 80. Ja, jeg ser lige hurtigt en launchpad, der kommer over. Nej, jeg nåede det ikke.
herovre, jeg kan ikke nå det, mand. Jeg er død. Ja. Jeg har også fjender herovre. Åh, granater! Fucking svin, mand. Ej, jeg er død. Hvad er det noget, det der? Jeg skal lige sætte mit, mit, hvad hedder det? Der var også bare så 2 andre teams, der hoppede ned. Okay, jeg er lige nødt til at sætte det her epic, det hele. Den kører simpelthen. Sådan der. Wow. Jeg skal bare lige ændre til blitz, sådan der. Det er den allerede. Nej, det var den ikke på min, der stod den på squad. Ja. Ja. Det er sgu. Hmm. Det synes jeg. Yes, sådan der. Og den stod allerede på det der, som jeg ville have den til. Nå, det var derfor, den er så dårlig. Hvad? Sådan der. Nå, jeg kunne bare ikke lige forstå, hvorfor min, hvorfor min skærm den så så grynet ud. Hvad sagde du? Åh, ej, det der, det kan min computer ikke spille med, mens jeg skal stream. Nu kan den godt. Nu kan den godt. Fedt, man. Hvad kan den? Nej, jeg sad bare lige ændret nogle skærminstillinger. Nu fucker den igen, mand. Ej, hvor irriterende. Jeg skal have en bedre monitor. Lucky landing. Jeg ser det. Det er bare min skærm, der lige... Eller min PlayStation, der fuck. En gang imellem, så har den det med at dreje rundt om bussen. Altså bare køre skærmen rundt. Det fucker irriterende. Der er en, der bruger umbrella, så jeg ved ikke lige, hvad fanden han har tænkt sig. Han er lige slut. Den var ellers hen over dig før, men han er højt op nu. Det må han også gerne være. Oh, check that ass! Damn! Jeg er ude på døren. Hvor plejer det at banke på? Ja, det tænkte jeg også lidt, men jeg gad ikke sige det. Ej, det er en team med. Jamen, jeg har allerede fået våben. Ja, også. Jeg har grå ære og medikit. Jeg har en blå ære og ikke sådan rigtig noget med det. Hvor fanden er det andet team? Jeg kan ikke se det nu. Vi er nede i 3-4 steder i byen. Åh ja, okay. Jeg har bare ikke lavet en åben fucking kister, mand. Jeg er bare i gang med at smadre den bygning, jeg landet i. Det bruger jeg ikke det der. Nogen der vil have en blå AR. Ja, du skal lige lade det ringe nu skal. Hvad? Nogen der vil have en blå AR. Hvor fanden er du henne? Ho? Og det er noget, jeg kommer ned til dig. Og jeg prøvede lige ellers at hoppe op med sådan en impuls. Jeg vil gerne have den. Sakker, lækker. Der er intet tilbage heroppe, men det er den nemmeste vej at komme om til kaos på. Det var kun derfor jeg byggede mig op over. Op! Hvor fuck er han henne? Tag! Og granat! Nej! Hvad nu? Sådan der. Ja! Der er en derude over. Herovre, der er en der røg ud over herovre. Hey, bagfra! Nej, jeg får ikke ramt ham, han er meget lukket. En knocked. Ja. To nok. Byg tag på, ja. Sådan der. Jeg hører en skar et eller andet sted. Og det er den, ja, der nakker. Ja, han står og nakker mig. Fuck, du sat, man. Hvorfor skal han finish med det samme? Du skal fandme ikke blive... Jeg har nokket 2 ind i byen.
Jeg prøver lige hurtigt bandage, jeg er fucking lav på liv. Der er kun en tilbage derinde, det vidste jeg ved. Og der er ikke ret meget liv, men der er stadig noget. Hvor fanden er han henne? Jeg kan ikke rigtig finde ham. Lige ude, lige ude. Jeg aner det ikke, men vi skal snart skynde os storm. Jeg ser ikke andet med sin teammate, så. Der, jeg har fundet ham. Hvor? Han er her, dernede. Der er to. Det er knocked. Jamen, han er også. Ja, han er bag drar. Der er der. Der, jeg rusher. To, jeg rusher, jeg rusher. Der er to. Ja, han har skar ham her. Ja, jeg har begge ham. Ja, der er ham, der nakker mig. Har han skar eller hvad? Ja, den har jeg da taget. Åh, oh, fuck dig. Nå, vi skal videre. Jeg var lige ved nok. Vi skal fucking videre det nu. De var i gang med at bruge bål, så jeg, mand. Og vi skal løbe langt. Det nej, det har jeg desværre ikke. Nej, det har jeg heller ikke. Fuck, det bliver jo hurtigere end cirklen. Du kan være klar, at vi spiller blitz. Derfor løber vi stadig hurtigere end cirklen. Ikke nødvendigvis, mand. Nå, jeg troede, den kører for helvede, mand. Hvad? Har du noget HP overhovedet? Ja, jeg har en. Jeg er nødt lige at få lidt af det der bål. Nå, jeg mener, har du noget til at give HP med, fordi det, jeg har ja, jeg har to. To hvad? Bandage. Åh, oh, ah, fuck, jeg fik det op forkert. Sådan der. Lækker. Det var lige hurtigt. Lad mig. Ja, jeg ser den. Lad mig lige åbne den. Vi splitter tingene. Ja, jeg vil bare gerne åbne lamaen. Ja, det gør du bare. Det tager bare lang tid. Det tager at prøve lang tid. Launchpad, fuck ja. Ho. Jeg dropper lige et small shield til dig lige om to. Ja. Sådan der. Og jeg er god fyr. Jo, der er bygget her, der er bygget der. Kom, vi løber den ja, der vej her. Ja, så lige hurtigt rykke om på min våben sådan der. Hvor fanden siger du, der er bygget? Lige der. Nå, derover. Skal vi ikke bare til launchpad og overraske? Jeg skal lige I bygger op på bjerget til venstre for dig. Altså højhed. Vi skal lige hurtigt have fældet træet, fordi ellers holder vi direkte op i det. Sådan der. Er du klar? Ja. Vi er oppe på bjerget. Ja, så er det godt. Hvem fuck er det, der giver ikke? Og det var ikke det bjerg. Det andet bjerg... Nå! Har de set os? Det gør han bare. Det var dejligt jo. Hvad så? På kig cirklen, hvor vi er på vej hen. Ja, jeg ser det. Hvor fuck er fjenderne henne? Jeg tror, de er inde i huset. Det har jeg simpelthen ikke HP til. Nej, det er bag huset. Ja, han har hættet en gang, Ja, jeg har også hættet ham en gang, jeg rusher ham nu. Ah, der er to. Der er tre. Fuck. En gang til de rammer. Ja, jeg har nok af deres en ven. Ja. Der er en oppe på taget, jeg ved ikke om... Jeg nød ikke at se ham. Nej, luder mand. Fuck. Fucking frem, det så bare en. Nå, jeg hen over planket, så var der tre, der blev ved med at skide på mig, mand. Ja, jeg fik nok af deres ven. Ja, jeg så det godt. Det var ham der, der lå og kravlede rundt. Er det galt, mand? Først så skyder jeg bare på en, så kan jeg bare se, okay, ham der, han er bare fuld shield og fuld HP. Ja, så står jeg skyder på, så står jeg bare skyder på ham, og jeg står bare, nej. LMT? LTM Blitz available. Hvad sker der for Danmark, der sælger Wii? Nå ja, har du også set ham? 2 uger? Ja, okay.
Har du også set ham det der sælger wins? Ja, 10 kroner for mellem 0 og 5 wins, 20, mellem 5 og 10 og 30. Så vil han spille indtil de har 2 wins, eller? Ja. Du kan samle nogle flasker eller andet i stedet for at få 30 kroner, man. I stedet for at spille 20 wins. Ja. Men altså, hvis han er så god, så han kan give en 20 wins i 20 games, ikke også? Jeg tror sgu heller ikke, han er så god. Man kan aldrig vide. Ja. Nej, men der var også en anden, der gik på tid på, hvor folk aldrig gik ind og spørger med. Men han har snakket det. Shifty Shaft, sådan noget. Shifty? Det her område her, lad os lave den i det alle sammen. Hvad for net siger du? Jeg kigger nu. Det her område, der er her. Nå ja, ja. Der er der bare shift. Hvad er det din, der giver ego, Kasper? Hva? Er det din enhed, der giver ego? De der pøser, det er de går i gang med. Ja, det er din, der giver ego. Giver ego hver gang, du snakker. Der er en lige foran mig. Det er mig. Nej, der er en pjen lige foran mig. Det er særligt tale. Der er tre. Jeg tager lige anden retning, så. Jeg håber på, at jeg kan nå et eller andet herhenne. Hvis der bare jeg lander brugten ovenpå. Jeg kan ikke nå længere, mand. Det passer mig også fint, der var en kist. Der er en fjende der. Jeg kommer ned til dig, John. Gør du bare. Hvad skal der for alle begynder at kalde mig for John? Fuck, jeg røg hele vejen ned, mand. Haha, hvad så, Kasper? Det var tilbage over og ned igen, mand. Den blå snotgun. Kom her, din fucking sløb. Jeg skal drikke dig, mand. Hvad, har du et våben til mig? Et eller andet, der kan skyde lidt mere end et skud i gangen? Jeg har en suppressed. Meget gerne. Værsgo, jeg har den selv i grøn. Jeg synes, det er ligeglad, hvad farve du har den i. Så længe du også har det skud. Jeg har 54. Jeg har også skud til sniper, hvis du får en på tidspunkt. Hvis der er nogen, der skal have en sniper, så er det da i hvert fald mig. Jeg er også okay til sniper, det er i hvert fald med. Jeg tog 5 i går. Jo, men det er nemmere på computer, end der på PlayStation. At skyde sniper. Det er nemmere generelt på computer. Wow, der er krig hen ved Kasper. Ja, jeg ser det. Han... Hvad er det dig, der bygger dig ned ad bjerget, eller hvad? Ja. Okay. Hvor er de henne, de der? Jeg ved det ikke, jeg er bare over til dig nu. Og jeg kunne løbe direkte i stormen. Nej, det var da ikke. Jeg ved ikke, der er kommet ud der. Bare vent på, at de kommer ud i stormen, så det er lå. Jeg tror, hun er ikke. Kom, han kommer der, han kommer der. Sådan der er alt mere. Jeg har en ny shield til dig. Værsgo. Sindssygt. Ja, dem har jo skjoldt for mig. Var der ikke en til, eller hvad sagde du, Kasper? Nej, men kun en af dem. Ja, lad os løse. Er der galt, man? Dem rullede vi for sygt. Var der ikke kun en? Ja, jeg så, så var der. Ja, okay. Jeg fik i hvert fald en eliminat. Men han døde ved starten. Ja, det var instant. Vigtigt. Hvad så? Nå, mini. For satan, hvor det her lækker, mand. Men fuck det, jeg kan spille med det. Der er krig hernede, kom. Lad os join. Ja, jeg ser dem. Vent lidt, jeg skal lige have en shield mere. Ja, fuck at lave på liv, så jeg er lidt ligeglad, jeg løber vej imod. Hey, der bor... Ja. Lad dem lege, lad dem lege, lad dem lege, lad dem lege. Der er døde. Ah, der er to. Ja. Her, Nate.
Tag en nade. Hey. Der var en der døde. Jeg fik den ene af dem. Fik ham. Vigtigt, vigtigt, vigtigt. Jeg er begge to to kills. Ja. Jeg skal lige hurtigt til bandagen herovre. Ah, der er en til. Det er ham. Så skyder for helvede ind, han finisher mig. Hvad fuck laver den idiot, mand? Jeg er død. Han løber væk. Fik ham da. Ja, hvor fuck er du? Jeg er død. Nå. Det er han og sniper. Ja, så er det godt. Var der kraftedeme lige prøve på at komme ind i kampen, mand. Hvor fuck er du henne, mand? Jeg er død, mand. Kan du overhovedet have flere materialer på dig? Og det kunne du godt. Jeg kan ikke have med sten og... Og træ. Og fuck, storm. Jeg havde ikke set den. De blinde storme, mand. Det er lige meget, byg for helvede. Der står en her og venter på. Åh, prøv, så griner jeg fucking hårdt. Og så bare vent lige inden for cirklen, der er nede en type. Gør dig ind i busken. Gør også. Og tag noget liv med det. Hvor langt skal du? Jeg ved ikke, jeg er lige ved at bruge medic. Du kan sgu da selv åbne kortet. Du skal langt. Nej, okay, ej, jeg skal sgu ikke særlig langt. Ja, så må vi høre, du heller ikke bygge på vej ned. Jeg gider ikke at dø. Du ved bare, at du kan bare hoppe og bygge ind i båd. And the fuck en gang imellem. Det går en gang imellem. Der er supply drop lige foran mig, mand. Pas på, for der er bygget. Nej, der elsker du på den. Ja, jeg kan godt se dig bygge trapper. Jeg kan jo tage mig op bare. Ja, det er åbnet. Det er lige blevet åbnet. Det er lige blevet åbnet, for fanden. Ja. Nej, det er sgu da ikke. Hey, lad ham komme, lad ham komme op. Lad ham kravle op. Lad ham kravle helt op. Ja, ja. Ej, Nika, der er kun en. Godt så, ned. Nok ham. Ja. Nej. Han er lige derinde, mand. Jeg tager den der. Hvor er det der frøv, mand? Du har egentlig fucking dummer åbent. Ja, du kan skyde bagfra. Nej, han har blivet træt. Jo, for du kan kun skyde én gang, så ødelægger den der trap der jo. Ja, sådan der. Bare... legendary scar! Hvor er det vigtigt. Tag det der. Tag nu den fucking chok, sådan der. Ind i cirklen for helvede. Ja, 2 sekunder. Jeg har ligesom chok. Fuck, var det vigtigt, jeg fik ham der, mand. Han må have fået noget af chok, mand. Fuck. Det er hårdt, der er en, der kommer hoppende og tager ham med 2. Ah, oh, fuck, der er en. Du er færdig, mand. Jeg er færdig. Men det er han også lige om lidt af stormen. Ja, jeg skal lige se, om han dør. Ja, han har 14 HP. Dø nu, dit svin, mand. Dø! Nej, han er ikke 14, han er skjold, mand. Og nu tager han med skar, det dumme svin. Hvad fuck laver han? Der er ikke de her skar. Men han burde sgu da ikke allerede have en legendary. Han dør lige om lidt. Han dør lige om lidt, mand. Der blev han nok. Fuck, hvor han dø. Han var lige ude på skoven. Haha. Jeg går ud nu, mand. Jeg skal lige se om KJ, han skal være med. Okay. Du støvsuger dig bare. Ja. Prøv at se den. Jeg ved, at du har fuserne op. Ja. Jeg kan godt se i det.
Jeg vil tage også lige. Bare prøve at se, om der er en af dem. Jeg gider sgu ikke vende på nogen af dem der, man. Kasper, dans! Dans for helvede, Kjelling. Dans for mig, man. Han står bare rigtig macho og lige står arm i arm. Hvorfor kan du ikke stå så før til en pump? Var det ikke det derovre, du skulle på loftet? Nå. Jeg var bare helt sådan sagt, jeg gør, når jeg. Ja, ja. Jo, men så tager jeg lige hurtigt det der ude. På 2 minutter. Tænk mig i gang. Hurtigt. Bagefter. Og så spiller jeg lidt. Du kan glemme det, din hund ruineret med dig. Altså noget, han skal op på tag. Hvem fuck er det, der giver ægget og røv i det her? Det er Kasper. Så gør vi sammen i aften, synes jeg. Jeg siger sammen. Så er det tomato. Ja, lad os. Er du overhovedet med, Kasper? Ja, ja. Jeg er oppe. Ja, du snakker bare ikke, mand. Jeg tænker også, at jeg er tjent. Nå. Pis, pis. Det giver bare ekko hver gang, en af os snakker. Ekko. Ekko, ko, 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 ko. Jeg drikker møller. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, Kasper. Det giver for meget ekko, mand. Og jeg tager det store hus ved siden af, der er ikke en eneste fuck igen. Jeg tager det med. Jeg kan ikke høre, hvad du siger med Diego, mand. Han siger, han er en tomat. Ja, det vidste vi faktisk godt. Lækker kiste. Og grønne ære. Wow, mand. De første 2 film, jeg finder, ikke også, mand? Hvis du siger, du har fundet en skar sådan en pakke her. Nej, de 2 første ting, jeg fandt. Ja? 2 legendary skar. Hvad? Slap nu af, så... Okay, nu jamen, gider... det skete for en af drengene i går, han fandt en epic og en lille 30 meter fra hinanden. Okay, nu gider jeg snart ikke have flere sløbjuice, nu har jeg fundet 4. Så drik dem for helvede. Jeg har seriøst lige fundet 4 sløbjuice. Så drik dem, så du har 100. Eller giv nogen til Kasper eller alle. Nej, man er nødt til at give nogen til de der noobs der. Åh, oh, jeg glemte noget. Jeg kan ikke drikke til alle sammen lige med det samme, jo. Nej, der går det tid i bedden. Ja, jeg skal vente til jeg har 25, hvad hedder det, shield. Så kan jeg lige hurtigt se, hvad det der grønne, der ligger derhenne er. Den vil jeg ikke. Det er luksusstedet, vi har valgt at hoppe, mand. Den vil du gerne få, den der. Men den her over, den tager du ikke, det er min. Sådan der.
La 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 la. Der, vi er bare kings of tomato town. Ja, der er ikke en eneste fjende, man. Det er fordi, de vidste, vi hoppede her. Ja, selvtiden fejler bare flæk nu. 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 Hvor fanden er I på vej? Herop, kan du ikke se det? Ja, jo, din idiot. Er du blind eller hvad? Hvad? Nogen vil have shield, værsgo. Ja, jeg tager dem. Kasper mangler stadig shield for helvede. Så Kasper, jeg har to små til dig. Så, start. Så Brian, den er værd. Ej, det er storm. Kasper, så du godt, at du flyder ind i bygningen? Hvad? Så du godt, at du flyder ind i bygningen? Ja. Åh oh, ja! Jeg tager lige brandage, ikke også? Du blev skadet 68 af et hjernedødt spring, jeg havde med den der impuls. Så kan jeg snart ikke have med et, hvad det hedder, sten. Der er arbejde drop et eller andet sted. Så er der en anden, hey. Kan jeg ikke have med sten. Der ligger 55 sten herinde, ja. Hvis der er nogen, der vil have dem. Og lige der er supply drop 260 meter væk for os 200. Og der er allerede nogen, der skal efter det. 100? Så lad os tage det over, der må være fire. Du mener 200? Ja, 200. Du sagde 100? Jeg sagde 200. Jeg hørte kun 100. Så må du lige indstille de der togtaler. Jeg har bare ikke nogen pump eller tag eller... Jeg har kun to der. Jamen, jeg har en tag. I overskud eller hvad? Nej. Nå. Den er lang. Au. Og jeg kan se den. Jeg er visuel kontakt. The fuck er der ikke engang med nu? Der er skud bagfra. Ja, jeg er i gang med den. Nej, det er rimelig ligeglad. En knocked. Hvorhen? 320 hedder det. Nå, ham der nu. Ja. Det er en af de tider. Jeg tager ham fra siden af. Ja. Åh, oh, fuck her. Jeg er nok. Jeg tager dig om fanden. Han loader. Han bruger minigun. Nej! Ej, der er fandme også en fra siden af. Kasper, kom så op på salen. Der er to. Ja, en under her. En under at gemme sig. Ja, jeg ligger med. Så nakker du dem lige, Kasper. Det var en. Så skal du her ind under. Ind under. Vi er ind under, Kasper. Ja, vi er ind under. Her. Vigtigt. Fuck. Hvad? Ah! Han er hernede. Han finisher, mand. Finisher. Kom så. Ah, han gør skøj. Der er han ikke noget til. Sådan der. Nej, så var jeg til. Der ligger en guld RPG. Nej. Det er fucking night det der. Fucking lort. Og jeg skal lige hurtigt rykke. Jeg skal være om 2 sekunder. Okay.
Åh, jeg er sulten, mand. Der er et kamp, der kommer ud til det andet. Det der, det var fucking nært. Det gælder jeg faktisk ikke. Hvor mange kills nu, du har fået? To, så jeg nakket med et. Jamen, ingen har meget nakket. Nej. Ja, vi er stadig langt. Er det godt, det var lidt? Olli? Ja, ja. Er det bare Mia, hun strevsugt lige i baggrunden, så det kan nok ikke larme i helvede til. Nå, jo jo, men så ved folk det også på stream nu, selvom der er 0 viewers. Lad os lige tage en gang normal squat. Almindelig squat eller hvad? Ja, ja, bare der squatter man. Ja. Bare en helvede. Hahaha, hvor er det fedt, hvor er det fedt, hvor er det fedt. Der er en, der har været inde og skrive på Sorø-siden. Jeg må desværre indrømme, at jeg fik trådt lidt hårdt på speederen gennem hovedgaden. En kat måtte desværre lade livet. Beklager, men jeg kan så ejer sød og kommer og være splodet af min bil. Så er der en anden, der skriver derinde. Hvad fanden er det for noget at skrive? Jeg synes også, det er en ærgerlig situation. Hvor er det fedt. Det er fedt, mand. Jeg har sgu ikke noget, jeg har. Jeg synes, det er bare fedt med polit. Men hvis der nu er... Jeg kommer til at samtidig sunde gæld. Jeg har hoppet ud af den her runde her. Hvad? Jeg har hoppet ud af den her runde her. Jeg kan okay. Sige, at jeg tager nogle lejre. Hvad? Jeg siger, så kan vi tage nogle duo, eller så kan vi tage nogle pitsquad. Ja, ja. Og så kommer jeg bare igen i aften. Jeg kommer også på i aften. Det er dagligt dag. Men Mia skal være først ind og spille med Camilla. Lad os lande lige der. Ja, for ikke. Jeg vil lande lige der, hvor der er sådan en solplet. Man kan se, der er kun én solplet herhen, der vil jeg lande. Hvad er du bare? Der er sgu også tænkt mig. Hvad? Hvis der ligger en legendary skar i vandet. Ej, ved du hvad, jeg vil sgu hellere lande herhenne. Vi er alene. Okay, der er chest herhenne. Der var én legendary skar. Hvad? Der var to legendary skar. Easy. Den mener du med dig to? Ja, det var easy. Du kan gøre legendary skar, ikke også? De er fucking nemme at finde. Nogen, der på tid får lavet sådan en krog. Jeg lever bare cirkel. Jeg lever bare mod cirklen. Jeg er fucking ligeglad med jer to lige nu. Hvad det er?
Fuck dig, Lars. Vi skal lande, eller vi skal helt over i det aller fucking vist fjerne hjørne af vest af hele mappet. Og vi har så kun 2,5 minut til at løbe derhen. Hvad mindre der er en af jer, der finder en et launchpad? Og ja, okay. Altså, vi skal da ikke koncentrere os om at finde bandager, det er da helt sikkert. Hvad er der galt, mand? Bandager, jeg har 15, og jeg har lige været nødt til at smide 5, fordi jeg ikke har plads til dem, fordi jeg har andet lort. Jeg er også lidt ikke kæft nu, så jeg skulle lidt blive slået med stormen. Mami, hvor skal du hen lige nu? Hvor skal du hen? Jeg har fundet en fjende, jeg vil dræbe ham. Du dræbe ham? Jeg har fundet 3 fjender. 2 fjender. De har ikke set mig, og jeg løber lige ude midt i det åbne, og der ligger en legendary skar der. Mener ikke, du har. Er det ikke en skar? Nej, det er en busk. Fuck det, jeg tager den på. Ej mand, jeg håber lige på, at det var en skar. Jeg løber også bare lige ind igennem Fatal Fields. Jeg løber lige midt i Fatal Fields med en busk. Som det også bare. Kan vide om stream også giver ægum? Det kan de. Jeg siger, gerne vide om den gør, jeg er ikke tjekket. Det tror jeg. Jeg tror, der er ret stor sandsynlighed for det i hvert fald. Jeg får bare spænd. Ja, det vil være lidt irriterende. Der er en, der har en sniper, herhenne. Han har ikke opdaget mig endnu, bare rolig. Så rush ham bagfra. Nej, jeg skal ind til cirklen, jeg er ligeglad. Og jeg ser dig nu. Lipper bare sådan en busk ud midt i det hele. La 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 la. Jeg kan ikke se busken, jeg kan bare se det navn. Jamen så kan jeg også se. Oh. Hvad så? Det føles bare lige lidt som om, der var en, der skød efter mig der. Men jeg løber bare. Jeg er ligeglad. Nu er jeg overlevet jo forbi både Fatal Fields og Salty Springs. Uden at dø. Ja, jeg er på vej igennem Salty Springs. Det er godt. Jeg har også bare langt foran jer. Jeg tror. Jeg har fundet en enemy. Hvis basseren har ikke set mig. Så bare. Jeg kan se dit busk nu. Ej, der hopper du ned. Var det lige hvad jeg tror det var jeg så? At jeg så? At jeg måske så derhenne? Det er sgu an på hvad du så. Jeg tror hele tiden du ser en skar. Fordi det er så mørkt på min skærm, ikke også, så kan jeg slet ikke se en skid, mand. Og jeg kan både se. Hvad? Jeg kan både se Kasper og dig. Kasper hopper lige foran som en anden idiot. Sådan der, så bliver der lyst på min skærm, nu kan jeg se noget igen. Det. Den hårde op i hele tiden, der skælder. Hva? Der er noget blot. A112. Var det ikke også der, du sagde, Kasper? Jo, der.
Han mangler fucking et skud. Sådan det. Så lad mig lige få en AR. Jeg har ikke nogen AR nemlig. Der er en AR skud. Det skal jeg ikke bruge til en skid, eller? Det der, det kunne jeg godt bruge. Fuck dig, det er det, jeg lige var med. Der er slap af, der er 7, mand. Ej, det er ikke den, jeg skal rulle af den der. Hvad skal ud? Det var ham der, jeg så det rundt. Er der en af jer, der kan holde en medikit? Ja, det kan jeg. Det ligger derovre. Hvorover? Lige ved siden af det andet lul. Der er skud fra vores nordøst. Nordvest? Nordøst. Nå, nordøst. Jeg bygger mig op. Det er det lange bjerg. Åh, sniper. På dig? Jeg kan ikke se, hvor fanden det fra. Jeg hørte det bare. Jeg kan se ham. Har du ham, eller hvad? Jeg har hittet ham 30. Hvor fanden er han? Ah, det er over... Syd. Jamen, der er også en i East. Der er en syd, han gemmer sig bag træet. Wow, hej skat! En knocked. Wow. Du tror jeg lige, du klapper hesten en gang dernede, kan jeg da godt lige fortælle, hvad du gør. Du fik ham. Ja, men han har en marker herhenne også, ikke også? Ja, jeg kommer. Sådan der, nu har jeg en legendary skar. Hvor fanden er hans marker? Lige dernede, der er to, lige dernede for helvede. Wow. Og der er sniper. Bagfra. Øst er der en. Og der er også dernede. Jeg kan ikke se en skid af dem, mand. Der er to dernede. Jeg vil vibe bare dig. De kommer nu. Der, lige foran dig, så her. Ja, jeg ser dem. Der er også en bag dig, pas på. Ja, der er sniper også. Åh, jeg er død. Eller ja, nu er jeg død. Sådan der, Kasper. Vigtigt. Bag træet. Go, Kasper. Go, oh. Fucking noob. Kom bare, go Kasper, fucking noob. Nå ja, ja, vi ses, Kasper. Ja, vi ses. Skrid så Discord, du pisse irriterende. Det giver fandme stadig ikke. Jeg skal bare lige op i tier 46 hurtigt, så får jeg den der Ida. Jeg sætter den altså bare på blitz. Ja. Ej, jeg skal snart have noget at spise, man. Jeg er fucking sulten. Du skal ikke have en skid. Du skal bare lukke røven, og så kommer jeg kraftigt med til Lolland og pisser dig i munden. En sekund. Tror du ikke, jeg gør det, eller hvad? Husk din computer. Sut mig, men jeg gider fandme ikke slæve det ind hele vejen. Du er også så kedelig. Og ved du hvad, der kunne være fedt? Nej. Ah. Hvis stormen også, den var konstant. Ja, hvor man hele tiden skulle rykke sig. Ja. Det altså, var fucking fedt. Altså sådan noget, hvor ligesom du kan se, hvor storm den er nu, ikke også? Ja. Men altså for hver sekund, så rykkede den så sådan der en rubrik ind. Ja, jeg har til at fail det lige i kanten. Ja, jeg var da top. Det skulle det ikke nu. Nå, men jeg hoppede, jeg kører Pleasant Park. Jamen, jeg kører Pleasant Park. Ah, okay, jeg hoppede også. For lige at komme med dig. Hvorfor skal du med mig, altså? Jeg knipper det hele alene, mand. Ja, de du går klar, at vi spiller Blitz Squad. Ja, de der noobs der, mand. Jeg skal bare have min guldskar, og så skal jeg have en, hvad hedder det, en bazooka, mand. Så flækker jeg helt pæsset, ja, det er bare ondskab. Og en lille attack, ikke også? Nej, jeg skal ikke guld. Alt skal være guld. Låd 220 er der i.
Jeg tror... Ah, jeg har fundet en! Ja, der er også en 22 oppe på tøjet. Han er så nok nede i bygningen. Der er så. Prøv at tage til parten. Oh, ah, sådan der foregår det ikke her. La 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 la. La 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 la. Nu skal du fucking dø, din klamme lille bjørn. Jeg har glemt om at flippe. Det var også bare mit allersidste skud, jeg nakkede ham på. Ja, der er endnu en hernede. Jeg kan høre en med en minigun, det er vel ikke dig? Nej, jeg er hen ved dig nu. Jeg kan høre, der er kiste okay. Herhen. Hvad laver du? Der er kiste herinde, din idiot. Jeg bor 18. Jeg har været alle rum igennem, mand. Jeg har åbnet kisten på dig. Det havde du så ikke, den der var i kælderen. Og jeg vidste sgu da ikke, der var hemmelig kælder her, mand. Hold da for helvede, mand. Hov, vil du have en brib? Værsgo. Have hvad? Og burst, luksus. Der er jo nul skud i din hat, mand. Der burde lige pludselig komme nogen og prøve at åbne den her kælder. Men jeg har ikke tænkt mig at stå så lang tid og vente. Nej, jeg har bare lige åbnet, så vi ikke bliver nakket bagfra. For fuck, løber du væk fra Pleasant Park? Hvad? Du løber lige hurtigt væk fra Pleasant Park. Tænk bare lige, hvad fanden har du gang i? Nej, jeg har bare ingen våben til afstand, mand. Jeg har en burst. Ja, jeg smed den, du havde smidt derned, fordi den kun havde 0 skud. Please, at der kommer et eller andet automatisk, jeg kan nakke. Jeg tager for helvede, mand. Så lad være med at loot alt mit pis. Jamen, jeg var nødt til at få noget automatisk til afstand. Det var sgu det eneste, jeg troede, det var den der suggest. Fucking kylling, mand. Hvad for en kylling? Nå, jeg har allerede fuld. Sagde du også i før, det var derfor jeg tog. Nå. Mangler du? Nej, jeg mangler ikke længe. Her. Hvad? Nå, den der. Jeg har en ven. Jeg har fundet en ven. Ja, og jeg har fundet en storm, der bevæger sig lidt. Ja, jeg er knocked. Jeg er kommet. Jeg er død. Han finisher, fordi han er en luder svans. Og den bevæger sig ikke nu, stormen. Nej, lige om lidt gør den, man. Ja, du har stadig et halvt minut. Hvor langt skal du? Jeg har 2 longspads. Ja, okay. Du skal du heller ikke brugt af din sov. Jeg har jo lige fundet den, mand. Og jeg knipper dig i røven og kalder dig Tove. Bare ikke, jeg pisser dig i munden og kalder dig Tove, pige, bange, bange, fucking retard. Byg højt op, byg højt op. Ja, det gør sgu også. Jeg gider bare heller ikke blive skudt ned. Så det må være fint. Ej, hvad laver jeg? Bare ændre den. Gør også. Vel, du skal jo gøre det med det samme jo. Nej, det er fint nok. Jeg har 1 minut til at løbe bagefter. Prøv at kigge på kortet, jeg skal ind. Det der kan du ikke nå. Du skal bruge launchpad mere. Ja, du er sjov. Jeg står i ringen lige nu. Tænk lige, hvad fuck snakker om. Jeg er ikke lige kort lige der. Du kan få den i ringen lige nu. Gris, mand. Siger sår. Jeg havde ikke set, jeg havde 999. Jeg har lyst til at hoppe om på den anden side af cirklen. Hvorfor? For at se, om der er fjender der. Det kan jeg så garantere, at det er der. Det tænker jeg også, der.
fucking flyvende fjols. Ej, mand. Åh, der er to der. Wow, så du hvad han brugte? Ja, longpad eller et eller andet. En pulsgranat. Ja. Bare skyde efter dem for helvede, man. Ikke være en tøspige. Nej, men jeg tager dem, når de er lute. Går ned til fire andre lige nu. Ja, ikke være en killing. Se, han løber helt alene ham der. Ja, fordi den anden er lige bag ham. Eller nej, der er sgu ikke noget med ham der. Han er ved at stikke af med det. Fucking douche, man. Jeg kan høre, han er RPG. Så du ham? Ja, jeg så ham godt, Daniel. Op på taget, op på taget, op på taget. Ja, jeg ved det, jeg ved det, jeg ved det. Hvor fuck blev han nu? Skulle det lige frem for dig? Ja, de har løbet op på taget. De der, hvor de har bygget? Ja, de er oppe foran. Hvad det siger? Hvad er du efter, mand? De er stige steder. Til, ja. Til din højre, til din højre. Mere til højre, mere til højre, mere til højre. Ja, der er jo egentlig der, mand. Det var det, jeg sagde. Til højre, til højre, til højre. Jeg er fucking stadig, når folk snakker, mand. Hold kæft, når jeg slutspil. Til højre! Luk røven! Nu får han også sub drop, det dumme svin. Hvorfor fuck åbner han den med? Gal, en spærre. Nå, han kan ikke få lov til at åbne den. Jeg sidder og ser hans game, han kan ikke få lov til at åbne den. Fedt. Jeg skal altså lige, når han har mad. Ja, okay, så får jeg lige stille nogle af de der ting, jeg skal åbne. Okay. Så bliver du på Discord, eller lægger du på?